Jeg hedder Jan Knudsen. Jeg har været så heldig at få overdraget stafetten med stafet 100 der. Og den har jeg fået af Michael Kold, god kammerat og en person, der altid hjælper i Boldklubbens Venner, når der er brug for hjælp. Og det er jo mest alt det her med telt op og telt ned, så det er jeg glad for. Tak for det, Kold. Og så vil jeg sige, at nu står jeg her som repræsentant for Boldklubbens Venner i dag. Det kunne lige så godt have været Karl Åge, som er formand. Men i Hirtshals Boldklubs Venner er der egentlig mange ildsjæl, som kunne have stået her og fået den her, fordi at folk er rigtig, rigtig gode til at hjælpe, når vi har brug for hjælpere. Vi hjælper til naturmøde, vi hjælper til det, der hedder Smallship, og vi hjælper til Fiskefestivalen, så laver vi en fest en gang imellem. Det synes vi også, vi er gode til. Lave en god stemning. Så vil jeg sige, at mig selv, jeg er en Hirtshals dreng, og det er jeg faktisk stolt af. Jeg er stolt af Hirtshals. Men så er jeg også nødt til at indrømme, at jeg er faktisk ikke indfødt. Jeg er født på Bornholm. Og det var, fordi min far, han var over at lave noget laksefiskeri, sillefiskeri. Så der kom jeg til verden over, men flyttede heldigvis hurtigt hjem til Hirtshals. Og startede mit unge liv i de gule blokker, som i dag er blevet hvide. Og havde en skøn tid der, fordi at, der var der altid mange at lege med. Og ingen mobiler, så når vi skulle lege, så var det ude på pladserne, og vi spillede masser af fodbold og slåsede og gjorde alt muligt andet. Så det er en tid, jeg husker tilbage til som noget rigtig godt. Og så efterfølgende flyttede jeg over i Vestbyen, som jeg synes er der, jeg hører hjemme, og håber, jeg flytter derhen på et tidspunkt igen. Jeg synes, byen, Hirtshals by og handelsliv er godt, fordi jeg synes, man i Hirtshals har et super sammenhold. Det både være sig, når man bare tænker menneskeligt, men jeg synes også, at vores handelsliv har vist, at da det gik nedad, der kunne de godt finde ud af, at nu skal vi have lavet et eller andet, der gør, at vi får vendt skuden. Og det synes jeg virkelig, man her de sidste 2-3 år har set, at der er en optimisme, der gør, at vores by og vores handelsliv, det skal nok overleve i mange år, og også med masser af gode butikker. Og vi har fået rigtig mange nye gode butikker. Så stor ros til dem, der har gjort det. Jeg vil så sige, at anden ting, der er vigtigt, det er det, der bliver lavet i Hirtshals nu, det er, at trappen, det er fantastisk, at man får den lavet færdig. Og det kommer vi til at få stor fornøjelse af, samtidig med, at vi har den grønne plads, som jo altid er et godt sted at opholde sig rundt omkring. Det, jeg går og laver, når jeg ikke arbejder, det er, at så laver jeg lidt frivillig arbejde ude i Hirtshals Boldklub, og så er jeg kommet med i Handelsstandsforeningen. I mit job nu er jeg forsikringsmand, men det var ikke der, jeg startede. Jeg startede faktisk med at hjælpe min far, Bettejørn, som var jollefisker, med at klare garn op hjemme i haven og komme med ham på havet en gang imellem. Men der kunne jeg godt mærke, at det var nok ikke der, jeg kom til at ende, fordi at jeg synes altid, at jeg blev søsyg, når jeg var med. Så jeg gik i land, og så lærte jeg at rense fisk, tror jeg. Men det var ikke mange fisk, jeg rense, fordi det var med Gundersen. Og jeg kunne rense en kasse, når han rense 10. Så der blev jeg også fyret. Så det eneste fiskeri, jeg har været med på, som ikke engang var fiskeri, det var, at jeg var så heldig at være med Dannebro i et år, og var med i Hirtshals og inde ved Nordsøcenteret, så det var en kæmpe oplevelse for mig. Min erhvervskarriere, sådan rent arbejdsmæssigt, den startede jeg faktisk den 1.12.81, og det var som økonomiassistent på teknisk forvaltning i Hirtshals Kommune. Og den første i 12.81, den husker jo rigtig mange hirtshalsborgere jo. Men det var nok ikke fordi, at jeg blev ansat på kommunen. Det var jo fordi, at det faktisk er den værste dag i byens historie. Det var nemlig den dag, at RF2 forliste, og vi faktisk mistede 6 redningsfolk og 3 fiskere. Og det gør faktisk, at jeg har bestemt mig for, at min sten skal stå ved RF2's mindemærke. Og stafetten, så vil jeg meget gerne give videre til en, som har været i Hirtshals byliv i mange år. Butterflyen, engelsk beklædningsmagasin, Johannes Nielsen.